og skål i Pepsi Straks, og godt nytår. Så er 2024 ved at være over, og det betyder selvfølgelig slutningen på året. Og hvad der har været sket hele det år her egentlig, det er jo gået egentlig rimelig pænt hurtigt, synes jeg faktisk. Og jeg plejer gerne at lave den her nytårstale til jer, og så har jeg selvfølgelig taget et billede af min lille samling her bag ved mig, så lige derfor sådan en kedelig baggrund her af min stue, så jeg lige valgt at sætte den ind i stedet for. Men igen, velkommen til 2024. Det har været et godt år, et hårdt år, og med blandede følelser op og ned. Og jeg vil selvfølgelig komme lidt ind omkring, hvordan 2024 vil være gået. Jeg synes at vi skal starte med de gode ting. Og vi skal faktisk helt tilbage til november i sidste år, hvor jeg har været i praktik allerede ved VTS Retro i et års tid allerede der. Og har hygget mig og fået mange konsoller igennem, og maskiner, joystick, controllers, alt muligt lækkert. Så det er simpelthen et fedt job, jeg har mig der. Og og så jeg nyder at komme på arbejde og så videre. Og jeg har købt mig lidt forskellige ting her igennem årets løb. Blandt andet der er kommet en Amiga 4000 til samlingen. Der er kommet en ST2 IEC til samlingen blandt andet. Der er kommet lidt udstyr til min hovedcomputer, der sidder ved her, så vi kan koble streamen op. Jeg har købt et par Big Box spil ned igennem VTS blandt andet. Og hvad mere? Jo, så har jeg købt lidt ekstra maskiner i forhold til, når jeg skal ud og stille op rundt omkring også. Så blandt andet til Låsbyland, jeg har været med til, og Bjergbyland har jeg også stillet op til som Brians Retro Corner. Så det har været pisse fedt at lige have nogle ekstra maskiner der ved siden af, i forhold til at jeg ikke bruger min egen, når jeg er ude og stille op. Hvis de skulle gå i stykker og sådan noget der, så er det ikke mine egne maskiner, der går i stykker. Der har VTS Retro også hjulpet godt med på vejen allerede der, for at det her det kunne lade sig gøre. Men og så har jeg selvfølgelig hygget mig rigtig meget sammen med jer på Twitch blandt andet. Vi har spillet, jeg ved ikke hvor mange gode spil igennem hele 2024. Prøvet alle de nye spil, der er kommet frem. Ikke dem alle, men dem vi sådan har haft med, og der har været en udgave af at kunne spille og sådan noget der. Jeg glæder mig til hver eneste tirsdag til, at vi skal sidde og hygge og snakke og se, hvad jeg skriver af chatten af fjolleri og drillerier og sådan noget der. Det nyder jeg sgu hver eneste tirsdag, jeg skal sidde og hygge jer, eller jeg skal sidde og hygge mig sammen med jer, forhåbentlig også den anden vej på. Så ja, også min kære Facebook-gruppe, det går jo også bare fantastisk godt derinde også. Så det er stor thumbs up til jer alle sammen. Jeg ved godt, der er større Facebook-grupper end den jeg har, også hvor det selvfølgelig sker mere ind i, fordi der er de flere medlemmer også derinde. Men i hele taget, så synes jeg faktisk, det går rigtig godt med min Facebook-gruppe. Så tak til jer alle sammen for at dele jeres hobby derinde. Hvad I har fået af nye ting. Det kan være nye maskiner, eller en ekstra maskine, en joystick, spil, eller I sætter kode, det eller andet på jeres Commodore-maskiner måske, eller I har fået en lidt mere sjælden maskine, inden I gerne vil vise, eller fortælle om, eller jeres barndomsminder. Altså, det hele egentlig inden for retroverden, I kommer ind og deler ind i min Facebook-gruppe. Så det er jo fantastisk side at følge med i. Jeg har også været omkring en, der hedder... Nu bliver jeg faktisk i tvivl, om han egentlig hedder Lars. Men der er en YouTube-video med, hvor den hedder Mandehulen, hvor jeg har været ude og filme blandt andet, og hold nu op alle de maskiner, alle de spil og alt det der han havde der. Det var bare sådan kom en lille barn, der kom under juletræet, skulle til at sige, skal hente sin gave. Hold kæft, det var fedt at se egentlig, og få lov til at filme også på den sags skyld, og lægge ud og dele sammen med jer også. Så det har også været rigtig, rigtig sjovt også, der er sket her i 2024.
Så har jeg været med VTS nede til Gamebox Festival også. Det var også rigtig hyggeligt at prøve at få lov til at være med til den del. Det er første gang, jeg er med. Jeg har været med dernede. Så det er helt klart også noget, jeg gerne vil prøve igen. Det synes jeg, det var rigtig, rigtig sjovt. Og alle de mennesker, der kom over, spurgte både ham og mig. Og hvad maskiner vi kan lide, og hvad maskiner vi har haft. Og, altså, man kan bare mærke den far, eller den mor, der kommer over. Og så de ikke selv har haft den maskine, siden de var, for en kort tid, skulle jeg til at sige. Og så de kommer over og kan genopleve den nostalgiske måde at spille på en gammel maskine igen, og sidde med en controller i hånden og sådan noget der. Så det, der har bare været sket så mange gode ting her i 2024. Men ja, jeg kan ikke lige huske det hele nu, hvad jeg lige kommer tilbage til, hvis der er flere ting, jeg lige kan huske. Jo, og så er der selvfølgelig også min kære gamle bil, en Ford Focus, der har simpelthen ikke valgt andet at gå i stykker hele 2024 nærmest. Den har ikke bestilt andet at holde på værksted hele tiden, og der er også Barcode, han har hjulpet til med en i min Facebook-gruppe. Det kom som et chok en dag, hvor jeg faktisk var på vej hjem fra VTS Retro, og det er fordi i den periode, det vender jeg også lige tilbage til, men der havde jeg ikke kørselsfradrag på. Det var faktisk mange penge at miste i forhold til at komme ned til VTS i forhold til kørsel. Så der lavede han en Facebook-opslag inde i min gruppe, uden jeg vidste det. Og så streamede jeg så på vej hjem, altså lige pludselig så væltede det ind. Brian, har du set på Facebook, og hvad er det, der sker på Facebook? Jeg har ikke hørt, eller vidste ikke noget, og så videre. Du ved godt, så kommer jeg hjem. Så kommer der bare en ordentlig samling ind fra jer alle sammen af der. Så vil jeg selvfølgelig sige tusind tak for støtten dertil. Så det stadigvæk kunne lade sig gøre at bevare min kørsler ned til VTS. Så det mange tak til jer alle sammen. Det var fuldstændig overraskende det der. Så tusind tak. Det er også i hvert fald. Og så holdt jeg selvfølgelig min 40-års fødselsdag i sommers. Det var også rigtig, rigtig hyggeligt. Der skulle også gerne ligge en YouTube-video derfra, hvor jeg fik blandt andet et par Amstrad maskiner af Casual Commodore. Jeg fik en Amstrad CPC også af VTS. Jeg fik sådan en cartridge til USB og en videokabel af Thor Daniels og Mis. Så tak til jer også for det. Og jeg fik også en god støtte fra Taunusanden af. Vi skulle normalvis have været i spejderhytten, men det kom vi så ikke, fordi det ikke var færdigt derude, så det var også en stor hjælp der. Det gik til hjælp til min 40-års fødselsdag der, blandt andet, så tak til dig også, Taunus, for det. Jo, så fik jeg også et 060 acceleratorkort til min Amiga 4000. Så jeg vil gerne sige tak til Taunus, Animan og Bo Abrahamsen for den til min Amiga 4000 der. Nu er den jo lige før, den er hurtigere end min Skoda, den Amiga der. Så nej, det var også en rigtig god gave blandt andet. Altså jeg kan ikke huske det hele ellers, men ellers er videoen inde på min YouTube, der hedder Retro Party 40 års fødselsdag. Jo, jeg fik også et skilt, der hænger op. Nu kan jeg ikke lige vende kameraet over en hue blandt andet. Med 40 års fødselsdag fik jeg også blandt andet den der. Så det var også en rigtig god fødselsdag, jeg havde der. Så tak til jer alle sammen, som deltog der også. Det varmer utrolig rigtig meget. Jo, og så har vi også haft en special stream med selveste Pennywise. Det var det med en sjov og god stream, det der, synes jeg. Med mange lidt gyselige spil, vi var inde omkring. Derudover så havde jeg også haft en special stream med Chernobyl, jeg kan ikke udtale det ordentligt. Stream også, hvor jeg også var udklædt i sådan noget militærtøj. Så det var også en rigtig, rigtig hyggelig stream. Men jeg synes helt klart, at min Pennywise stream, den var bedre. Men tværtimod min Chernobyl stream, introen, den var altså pisse fed, og tak for hjælpen for den, Mr. K.
Den blev fandme fed, den gjorde. Så tak for hjælpen der også med det. Og jamen igen, selvfølgelig, så har jeg været til Retro Game Days også, hvor også var jeg stillet op. Så det var også rigtig, rigtig hyggeligt at være med til. Jeg elsker at komme med der hvert år. Jeg har selvfølgelig mine bekymringer lidt en gang imellem, fordi det var, jeg synes, at det var begyndt at gå ned ad bakke lidt i forhold til de folk, der kom over og besøgte os rundt omkring. Det er sådan, det plejer vi ligesom at dele ud over i flere haller. Og det er ligesom om, at der var sidste år, der var ligesom om, at nede i vores område, hvor vi andre vi stillede op, ligesom om det var dødt lidt ud. Folk holdt sig jo. Jeg synes, at det sjove ligesom gik lidt af, når man bruger tid på at skal pakke og køre og alt det der. Men jeg vil sige, her i 2024, der vendte skuden sgu. Og hold nu op os alle sammen, der var nede i den ende der. Der var rigtig mange besøgende nede ved os. Og det er altså sådan noget, man synes, at du ved, hvis man skulle skrige som en anden lille tøs, ikke? På en eller anden måde. så det gør også bare, at vi ser endnu mere frem til 2025 nu, ikke? På en eller anden måde. Ja, igen, hvad er det så sket mere? Jo, så har det været alt det her med kommunen også, i forhold til at arbejde frem mod at blive ansat nede ved VTS. Og jeg skal så hilse at sige til jer, der ikke ved det, at det er gået igennem. Så jeg bliver ansat nu her om 4 dage, godt og vel. Der er jeg ansat nede ved VTS, så det er gået i orden. Så det betyder også, at det hele kommer til at køre meget bedre nu med kørselfradrag, løn og hvad det ellers følger med der. Så det er også rigtig dejligt. Det er også noget af det, der virkelig har tyngt det hele ned her i 2024. Så det bliver dejligt at blive styr på det, og jeg glæder mig også til at skal møde igen her efter nytår. Og se dem igen og høre om også, de har haft en fantastisk jul. Tak til jer alle sammen. Tak for støtten. Både på kryds og tværs af det hele egentlig. I min Facebook-gruppe, min Twitch, min YouTube. Jeg ved godt, at der ikke kommer så mange YouTube-videoer fra mig, som jeg egentlig havde lovet sidste år, at jeg prøver at lægge lidt flere videoer op. Men det er der også en grund til, at jeg ikke rigtig har gjort så meget i sammen lige på den måde. Og det er jo fordi, at for at jeg kan lave YouTube-videoer, jeg ved godt, der er mange måder, man kan lave YouTube-videoer på. Og jeg er bestemt ikke ekspert i at lave YouTube-videoer, skal jeg skynde mig at sige. Der, hvor jeg måske kunne bruge min tid lidt, det er jo igen, hvis jeg får noget nyt hjem, så kan jeg lave et test og review der. Men for at lige vende tilbage, så vil jeg selvfølgelig lige tro, at vi skal til at være på vejs ende med den her video her. Jeg ved ikke, om jeg har glemt noget, eller glemt at fortælle et eller andet, eller det kan jeg selvfølgelig ikke lige huske. Men uanset hvad, så igen, tak til jer alle sammen. Tak for 2024. Tak for den hjælp, den støtte og den hygge, I har hjulpet til med at give mig. Alle sammen på kryds og tværs. Både her på Twitch, Facebook, YouTube, Discord og jamen igen, jer alle sammen. Tak for støtten, tak for hjælpen endnu en gang. Det har betydet utrolig meget. På trods af bilen har revet min økonomi mere eller mindre i fuldstændig smadret flere gange. så jeg har haft et fantastisk 2024 år også. Det har jeg bestemt. Med store udfordringer selvfølgelig. Men jeg har haft et rigtig fedt år her i 2024. Og det håber jeg selvfølgelig også alle I andre I har haft også selvfølgelig. Eller det håber jeg da i hvert fald. Så jeg vil ønske jer alle sammen et godt nyt år. Pas nu godt på alle jeres fingre. Og hold hænderne i lommen. Og jamen så ses vi da i 2025 til endnu flere streams. Og endnu flere ting at følge med på Facebook-gruppen. Det ser jeg frem til. Så pas nu godt på jer selv. Vi ses.